Hej, jeg hedder Niklas og kommer fra Stålhaven. Jeg har taget Christian med bag kameraet i dag. Det er som regel Christian eller jeg, du møder, når du kontakter Stålhaven. I dag er vi taget ud i værkstedet. Det hele ser lidt råt ud. Det er fordi kortenstål det ser sådan her ud, når vi får det hjem fra stålværkerne. Efter kort tid så får det altså den her pæne rustne patina, som vi gerne vil have. I det 1-3 måneder i haven. Ingen kemikalier. Der findes rigtig mange dårlige guides på nettet. Lad endelig være med det. Stål lidt flager, det har ikke godt af det. Da det bare ruster helt naturligt. Så det ser lidt grov ud, men det bliver pænt med tiden. I dag vil vi fortælle lidt om bederafrensning. Det får vi lidt spørgsmål til, og dem håber vi kan gøre jer lidt klogere på i dag. Håber vi besvarer nogle af spørgsmålene. Foran mig der har jeg lagt 2 lange stykker på 2 meter, 15 cm høje. Det er en af dem, vi sælger klart mest af. Der er altid på sådan et stykke bederafrensning en lille pil, og det er der fordi, at det der peger op mod, det er det, der skal være toppen. Toppen er nemlig altid slebet, og det gør jo for, at den ikke er skarp. Så det er faktisk med vilje, der er den pil. Man kan vende den om, men så den bare ikke afgræder, så kan der lige være en lille fli. En god idé at vende den rigtigt. De kan jo både bestilles i 2, 3, 6 mm. Dem jeg står med her, de er 3 mm kortenstål. Og så er de med forborede huller i begge ender. Og det har jeg valgt, fordi at så kan jeg sætte en samling på. Du kan også vælge uden huller, hvis ikke du har behov for huller. Du kan også vælge kun med huller i den ene side, og det kan du både på standardmål, og du kan gøre det på specialmål også. Samlinger, hvis du har behov for et langt stykke, det er faktisk et relativt nemt koncept. Det er bare sådan en flad plade her med 4 huller i, som man lægger på. Og så er det egentlig bare en bold og en møtryk igennem. De følger med, der følger altså en lille pose. De er typisk tapet til vedkanten af stedet, så hold øje med den. Og så skal du faktisk bare bruge en brakonøgle og en fast nøgle. Det følger ikke med. Det er typisk i de fleste værktøjskasser. Og så kan du egentlig bygge videre på dine bederafrensninger. Du kan også købe hjørner og bygge videre med dem. Så der er mange muligheder. Standard, der fås de i 15 cm højde, 20 cm højde og 30 cm højde. Og så helt op til 2,5 meter. Vi kan lave 3 meter, så kontakt os lige. Men derudover, så er samlingerne nødvendige. Har du behov for 40 cm, så kan du også få det. Det kan du finde under vores specialmålsberegner. Det kan du finde i alle millimeterne i øvrigt. Du kan også bestille med postvejset spyd. Igen, kig under specialmål. Foran mig her, der har jeg lagt alle vores typer samlinger. Og det er lige for at give lidt forklaring til dem. Dem vi ser her fra midten over, det er de samlinger, der passer til bederafrensning i 15 og 20 cm højde. Herover der har vi vores helt standard. Den flade samling, vi lige har set på. Vi har den 90 graders hjørnesamling, og så har vi en 135 graders hjørnesamling. Og det er helt standard, og klart dem vi sælger en blæst af. Har du lidt blødt underlag, så kan det være nødvendigt med et spyd, og derfor så har vi lavet den her model. Det er som sådan ikke et skarpt spyd, men det er en lidt længere model, som passer til vores 15-20 cm, hvor du får lidt mere forankring nede i jorden. Der kan de være rigtig gode til lige at give lidt støtte i hjørnerne. De næste vi ser, de passer til vores 30 og 40 cm modeller. Og 40 cm, det var selvfølgelig specialmål. Vi har kun 30 som standard. Her ser du standard, den flade samling, hjørnesamlingen, 135 graders hjørnesamling, og så de 2 modeller med spyd, som igen er lidt længere, men ikke som sådan er skarp, men det giver en rigtig god forankring. Og de øvrigt svejser på en 20 cm plade, der kan man lige se forskellen. Det giver lidt ekstra. Man skal forvente 50% i jorden cirka, i hvert fald. Det plejer vi at sige. Så kan det være en god idé med spyd, hjørner, samlinger, for lige at få lidt mere forankring. Vi plejer at sige, der er rigtig mange, der siger, at man kan banke det i. Det synes vi ikke. Vi synes ofte, det det kan give en fli og en bue på toppen af stål. Det er ikke pænt, og det er jo de fleste steder rigtig svært at banke i jorden. Så grav en rende først med en kanthakke eller spade. Sæt kanteren ned, få det samlet, som du skal, og så læg jorden til sidst. Det synes vi er den bedste måde på det. Spydene kan man selvfølgelig godt banke ned her, men selve kanterne her, lad være med at banke på dem. Der er for stor risiko for, at du laver en bule. Specielt i 2 mm skal man være ops på det. Og du kan selvfølgelig bestille bederafrensning også med en bukket kant i toppen, ligesom den her. 3 mm står rigtig pænt lige, det gør 6 også. 2 mm, hvis man får det for højt, kan det godt flimre lidt, så skal det i hvert fald bue
så gør det ikke. Men vær ops på det, så gå op i 3 mm. Vil du have det fuldstændig snorlige, og du ønsker et lidt bredere look, så er der den bukkede bedekantmodel. Og der kan du købe de her stykker lige så lange også, med en bukket kant. Det her, det er et hjørne til bedergrænsning med bukket kant, og de findes akkurat magen til med sneglekant, hvis du gerne vil have det. Og det samles egentlig på samme måde. Der har du en bedergræns, der ligger med bukket kant, en samling på den her måde. Men hjørnerne, de er altså svejset sådan her. Det duer nemlig ikke med søjen her, og så bukket kant. Så det var lidt om vores bedergrænsning. Både med lige kant, bukket kant, sneglekant, de forskellige samlinger. Jeg håber, det svarede på nogle af spørgsmålene, ellers er du altid velkommen til at kontakte os både på mail eller på telefon.